Og det har været en meget, meget massiv indsats, der desværre også er gået ud over det meget velkendte spir, som er styrtet sammen. Branden den har været så voldsom, at der har været brandspredning til bygninger omkring. Brandvæsenet og politiet gør alt, hvad de kan for at redde det, men det er en national katastrofe, det her. En rest af det gamle København, der var. Og på væggene derinde er der fyldt med uvurderlige malerier. Der er et bibliotek med store skatte. Der er arkitekturen, bygningen i sig selv. Så det er virkelig en katastrofe at se nu. Og i virkeligheden ret svært at stå stille og ikke løbe ind og hjælpe til for malerier, der kommer en kvinde løbende med sol. Jeg kan kun sammenligne det, som jeg tror, de fleste gør, at det er Københavns modstykke til katastrofen i Paris med Notre Dame-kirken. Så jeg ved det ikke, jeg er rystet, jeg er chokeret, jeg er dybt berørt af det, det må jeg indrømme.